kontoen. Volkswagen har præsenteret den nye Beetle i New York. Det er anden gang den 73 år gamle model får et makeover, og boblen kan nu friste med et fladere tag og mindre voluminøse former. Inspirationen skulle være Beetle, som den så ud i Tyskland i 1930'erne. This is an iconic vehicle that has really been brought up to today's technology, today's performance. Den nye Beetle triller fra efteråret.